det regner i dag? Ja, det må du nok sige. Det er faktisk rigtig hyggeligt, når det regner, fordi man kan jo både lege ude, som vi har gjort mange gange, men man kan også sidde her og høre regnen trumle mod ruden, og så kan du jo fortælle en historie, hvis du har lyst. Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Så skal det være H.C. Andersens Den Lille Pige med Svovlstikkerne. Ja, den vil jeg gerne høre. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille, fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Jo, hun havde jo rigtig nok haft tøfler på, da hun kom hjemmefra. Men hvad kunne det hjælpe? Det var meget store tøfler. Hendes mor havde sidst brugt dem, så store var de. Og dem tabte den lille, da hun skyndte sig over gaden, i det to vogne for så grueligt stærkt forbi. Den ene tøffel var ikke at finde, og den anden løb en dreng med. Han sagde, at den kunne han bruge til at vugge, når han selv fik børn. Der gik nu den lille pige på de nøgne små fødder, der var røde og blå af kulde. I et gammelt forklæde holdt hun en mængde svolstikker, og et bundt gik hun med i hånden. Ingen havde den hele dag købt af hende. Ingen havde givet hende en lille skilling. Sulten og forfrossen gik hun, og så sig forkuet ud, den lille stakkel. Snefnukkene faldt i hendes lange gule hår, der krøllede sig smukt om nakken, men den stads tænkte hun rigtig nok ikke på. Ud fra alle vinduer skinnede lysene, og så lugtede der i gaden så dejligt af gåsesteg. Det var jo nytårsaften. Ja, det tænkte hun på. Henne i en krog mellem to huse, det ene gik lidt mere frem i gaden end det andet, der satte hun sig og kryb sammen. De små ben havde hun trukket op under sig, men hun frøs endnu mere, og hjem turde hun ikke gå. Hun havde jo ingen svolstikker solgt, ikke før en eneste skilling. Hendes fader ville slå hende. Og koldt var der også hjemme. De havde kun taget lige over dem, og der peb vinden ind, skønt der var stoppet strå og klude i de største sprækker. Hendes små hænder var næsten ganske døde af kulde. Ak, en lille svolstik kunne gøre godt. Tog hun bare trække en ud af bundet, stryge den mod væggen og varme fingrene. Hun trak en ud, for sprudlede den, hvor brændte den. Det var en varm, klar lue, ligesom et lille lys, da hun holdt hånden om den. Det var et underligt lys. Den lille pige syntes, hun sad foran en stor jernkakkelovn med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet og varmede så godt. Nej, hvad var det? Den lille strakte allerede fødderne ud for også at varme disse. Der slukkedes flammen, kakkeloven forsvandt, og hun sad med en lille stump af den udbrændte svolstik i hånden. En ny blev strøget. Den brændte, den lyste, og hvor skinnet faldt på muren, blev den gennemsigtig som en flor, og hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med den skinnende hvid dug med hvidt porcelæn og dejligt dampede den stegte gås fyldt med svisker og æbler. Og hvad der endnu var prægtigere, gåsen sprang fra fadet og fraltede hen af gulvet med gaffel og kniv i ryggen. Lige hen til den fattige pige kom den. Da slukkede svolstikken, der var kun den tykke, kolde mur at se. Hun tændte en ny. Der sad hun under det dejligste juletræ. Det var endnu større og mere pyntet end det, hun gennem glasdøren havde set hos den rige købmand nu sidste jul. Tusinde lys brændte på de grønne grene og prøvede billeder, som de, der pyntede butiksvinduerne, så ned til hende. Den lille pige strakte begge hænder i vejret. Der slukkede svolstikken. De mange julelys gik højere og højere, og hun så, at de nu var de klare stjerner, og en af dem faldt og gjorde en lang lysstribe på himlen. Nu dør der en, sagde den lille, for gamle mormor, som var den eneste, der havde været god mod hende, men nu var død, havde sagt, at når en stjerne falder, går en sjæl op til Gud. Hun strøg igen mod muren en svolstik, og den lyste rundt om, og i glansen stod den gamle mormor, så klar, så skinnende, så mild og velsignet. Mormor, råbte den lille. Åh, tag mig med. Jeg ved, du er borte, når svolstikken går ud. Borte ligesom den varme kakkelovn og den dejlige gåsesteg og det store, velsignede juletræ. Hun strøg i hast den ene rest svolstikker, der var i bundet. Hun ville ret holde på mormor, og svolstikkerne lyste med en sådan glans, at det var klarere end ved den lyse dag. Mormor havde aldrig før været så smuk, så stor. Hun løftede den lille pige op på sin arm, og de fløj i glans og glæde, så højt, så højt. Der var ingen kulde, ingen hunger, ingen angst. De var hos Gud. Men i krogen ved huset sad, i den kolde morgenstund, den lille pige med røde kinder, med smil om munden. Død, frosset ihjel, den sidste aften i det gamle år. Nytårsmorgen gik op over det lille lig, der sad med svolstikkerne, hvoraf et knippe var næsten brændt. Hun har ville varme sig, sagde man.
Ingen vidste, hvad smukt hun havde set, i hvilken glans hun med gamle mormor var gået ind til nytårs glæde. Nøj, hvor var det dog en sørgelig historie. Ja, det må du nok sige. Var de virkelig så fattige der i gamle dage, som sådan så børnene var nødt til at gå rundt på gaden i nærmest ingen tøj og uden overtøj, og så sælge ting nytårsaften? Ja, det var der nogen, der var. Nå. Ved du hvad, du kan jo en dag prøve at komme med i min tidsmaskine. Så kan vi prøve at rejse tilbage, 100 år tilbage, og så vil jeg fortælle dig, hvordan det var i Danmark for 100 år siden. Ja, det vil jeg da rigtig gerne. Okay. Men det bliver ikke lige nu, men jeg skal lige finde min tidsmaskine, så skal jeg nok sige til dig, når det er, vi skal afsted. Åh, det vil jeg glæde mig til. Ja, men lige nu, så er det bare, vi ses. Hej hej.